han lige dytte efter ham, eller så bliver jeg sur på ham. Mor bliver sur, hvis de dytter. 2. januar er det umuligt at finde parkeringsplads. Men vi vil gerne ind i Bilka og handle. For jeg har været 2 uger i Silkeborg, så mit køleskab det er helt tomt. Nu bakker ham derud. Vi kører ind. Og så er det tæt på os. Nem. Det er helt fint. Så står jeg bare sådan her. Hvad siger du? Så står jeg bare lige her i kameraet. Ja. Det tænker, hvad laver hun? Ved du hvad det gode det er ved at flytte? Man tænker ikke over, hvad andre tænker om en. Nej. Og så kan man nemlig være fuldstændig ligeglad. Det er også sådan, det helst skal være, ikke? Jo. Bare man selv ved, at man gør det, man gerne vil og skal. Det er rigtigt. Ja. Lige kommet hjem fra træning. Og lige et hurtigt smut i Føtex. For at hente nogle ting, jeg ikke fik købt i går. Og det heldige ved, at det er januar, det er alle på tilbud. Så jeg fik købt lidt blandet bær til at putte i skyr. Og peber. Så det er det, jeg har købt. Så købte jeg også nogle gulerødder i Bilka i går. 3 kroner for sådan en pose. Så det får jeg også spist. Dem der ikke er en del af. Det kan jeg ikke benægte. Så har vi nogle æbler. De var også på tilbud. Jeg bryder mig ikke så meget om at spise grøntsager. Så derfor kan jeg godt lide at spise frugt i stedet for broccoli og sådan nogle ting. Men jeg vil komme til at spise nogle grøntsager senere. Så har vi nogle æg også, som jeg spiser til morgenmad, og noget skyr. Boysen bær marmelade. Det kan der også godt være plads til, selvom vi cutter. Jeg elsker boysen bær. Så har vi sådan en bad boy her. Noget oksekød, som jeg skal have i aften. Sammen med noget pasta, sandsynligvis. Og noget kylling er der også. Som alle nok ved, så er kylling meget, meget, meget populær som proteinkilde. Så